Ja, Christian. Vil du ikke lægge ud? Jeg vil gerne invitere jer til et nyt SFU-møde, som foregår hos Line Høgh, Kystvejen 11B, 4400 Kalundborg. Det er kl. 18.30. Det slutter kl. 21. Og det vil være 3 kroner for en øl. Og det er tirsdag den 11. november 2008. Så er det din tur, Michael. Ja. Ja. Hvad fanden skal jeg sige? Vi glæder os meget til, at I kommer. Og vi får et rigtig godt møde. Ja. Skal vi ikke fortælle lidt om det møde, skal handle her? Ja. Resten må ikke lige prøve den briller. Den er jeg altid godt. Så kan man op. Så bare kig ind i kameraet. Ja, altså det møde, det skal handle om. Det skal jo være et rigtig seriøst møde. Ja, det skal det. Der er nyheden. Og det er det, vi skal snakke om. Ja, det er det. Hvordan får vi hvalerne fri fra det kinesiske diktatur? Ja, det er jo noget med havneudvidelsen her i Kalundborg gør, ikke? Så det er ligesom lokalt på en anden måde, ikke? Og det er ikke noget grine? Nej, det er sgu ikke. Fordi det er sgu faktisk et dybt seriøst problem, som også kommer til at berøre dig og mig på sigt. Ja, os to, ja. Det er helt rigtigt. Altså lige pludselig så, hvis vi gerne vil have hvalespæk, sådan lige ud af det blå, så har vi måske ikke mulighed for det, på grund af den finanskrisen, og det er lige netop det, vi kommer ind på til næste kursus, som bliver afholdt i Tostrup. Krisen, græser eller krasser? Ja, det er lidt forskelligt. Ja, det er som men det er i hvert fald helt vildt irriterende. Ja, det er i hvert fald ikke godt. Det klør bare. Altså, det er virkelig slemt. Og det er i Tostrup kl. 18 fra fredag og til søndag kl. 14. Og det er fra den 21. til den 23. november. Ja, og indtil videre så 4, der skal afsted. Ja, 4-5 stykker. Så det bliver sgu hyggeligt. Ja, og du skal også komme. Du skal. Vi har øje med dig. Vi ved godt, du sidder og kigger. Vi ved godt, du sidder og kigger. Ja. Så det skal du bare vide. Der er også regionsmøde. Vil du ikke fortælle lidt om, hvordan det sådan her at være til regionsmøde? Altså regionsmøde, det er noget af det spændendste, jeg nogensinde har været til i mit liv. Sidste gang, der blev jeg nødt til at gå på grund af personlige problemer, og ja. Men som regel så plejer det at være hyggelige og meget interessante, og sådan hyggelige, og altså, man er aktiv, og det er ikke bare en, der står og kværner med en hel masse ligegyldige ting. Så det kommer ligesom dig ved, at det er noget, der sådan fanger dig på en eller anden måde. Ja. Ja. Julefrokost. Ja, vi har overvejet lidt at holde julefrokost i SFU. Vi har snakket om, at det skal være alkoholfri, sådan så alle kan være med, fordi det er vigtigt, at vi ikke sådan signalerer udad til, at man sådan skal drikke for at kunne være med i SFU. Ja, fordi SFU er andet end øl. Ja, det skal man sgu også huske nogle gange. Ja, godt huske. Så kan man godt glemme, at man ikke bare kommer i SFU Kalundborg for at drikke, for eksempel. Fordi det er sgu ikke det, vi ønsker, og ligesom
signalerer, og nu også hvor Christian han stiller op til kommunalbestyrelsen næste år, så er det også vigtigt, at vi ligesom får os et image udad til. Der tester du den. Det går meget stærkt. Kasper! Må jeg lov for den? Kan du høre sangen? Kan du høre sangen, der kommer? På et tidspunkt, der kommer der faktisk sådan et lille politisk budskab i den her sang. Det kan godt, man skal lytte rigtig, rigtig godt efter, om man er, altså, det lige pludselig, så bliver Nick og Jay politiske. Fordi nu har de har mistet en masse penge. Har I hørt det? Nej. De var på toppen og for lækre. Men så kom finanskrisen jo. Og så mistede de sgu alle deres penge. Men hvad jeg ved... Så den sang skal vi faktisk også høre sådan noget. Og snakke lidt om ikke vi skal begynde at bruge nogle af de samme ja, tekster og ja. sådan tænkninger fra Nick og Jay, fordi de tænker sgu ligesom over tingene, ikke? Faktisk prøvet, og så vi snakker på at starte samarbejde. Ja. Sådan så Nick og Jay, de ligesom bliver vores ansigt udad til. Vores talerør til medierne. Ja, lige præcis. Fordi medierne, de har sgu mere magt, end man lige går rundt og tror. Ja. Altså, faktisk er det Christian her, som sådan har opfundet det begreb, som hedder den fjerde statsmagt, nemlig medierne. Det tror jeg sgu nok, den gør. Og lad mig lige læse op fra det. SFU-bogen, ja. Krop og samfund. Hvordan vil de forskellige partier fremme idrætten? Ikke? Altså, det skal vi ligesom se fra mediernes synspunkt, ikke? Hvorfor fanden? Jeg skal sindssygt nok den her om politik. Nu vil lige slå op på i en biologibog om kroppen. Nå.